Nå, lad mig se, hvad der er kommet af ønsker til radioen. Okay. Anton siger Lars Hug. Meta siger Stairway to Heaven. Kasper siger Rock Casino, All My Love. Og Nothing Else Matters på guitar. Lotte vil bare høre Doors. Bøjdenhøjs vil høre Hollywood Tom med Manfred Mann. Og TT vil høre Zappa og Jens Lysdal. Og bruder Daniel, det er så den, der er på tapetet til Jan Jakob. Ja, hvad så den næste, mon? Det må vel næsten være... Så slår vi computeren til. Ja.